Hvad så, røvhuller? Mit navn er Dice, a.k.a. Danmarks største narpik. Benjamin Jønsson sidder og kræver credits for videoer, han ikke har en skid med at gøre. Det er simpelthen sange i virkeligheden. Benjamin Jønsson, han sidder og mener, at det er ham, der har gjort det stort i Danmark. Så jo, selvfølgelig har jeg gjort serien stor i Danmark. Det er ene og alene min skyld. Jeg gør pist. Jeg sidder til YouTube og sådan min bone gør sådan chiller lidt. Og hvad? Vi ser her. Kærestetag hashtag 2. OK. 12 år. Jeg har været væk fra YouTube i snart 2 måneder, og i dag der har jeg tænkt mig at bevæge mig ind for at se, hvad der er hit lige for tiden. Kæreste Tech nummer 2. Venstre, hjertelig velkommen til den her video i dag. Okay, der var nogen, der havde sendt mig et tidspunkt i den her video, som de skrev, at jeg skulle tjekke ud. Og det prøver jeg så. Jeg er lidt bange for det, men vi prøver. Stop! Hvad laver I? Hvad laver de? Hvorfor tager det så lang tid? Hvad er det der? Hvad er det der? Hvad laver de? 2 sekunder.